Dette produkt vil vise jer en ganske almindelig hverdag for en journalist, lige fra morgen til aften, og hvordan en nyhed udvikler sig med lynets hast. Det er meget forskelligt, hvornår en journalist går på arbejde. Det svinger lige fra kl. 6 til kl. 10, og det er fordi måske lige pludselig triller en nyhed ind. Hvis man er redaktør, går man typisk lidt senere på arbejde. Her kan I se, at i morgen skal jeg stå op kl. 6. Der er mange faste morgenritualer for en journalist, og en af dem er at tjekke mails. Og dem kan det godt være mange af. Nogle af dem, jeg har snakket med, siger, at der er omkring 50 hver eneste morgen. Og de skal jo også besvares, for at man kan få en god dag. Det kan være alt lige fra anonyme tips til en reminder om, at der sker et lokalt arrangement. Jeg har netop fået nyheden om, at der er sket en ulykke på Carrie, her i Glandsbjerg. Det er et anonymt tip, og jeg skal nu undersøge, om det er noget, jeg kan bruge til noget. Jeg kan researche lidt, og derefter kan jeg finde ud af, om jeg skal ud på virksomheden og finde ud af, om jeg vil lave en reportage, og om det udvikler sig til en større nyhed. En normal journalist afgrænser først lige, hvad der egentlig er sket. Så afgør man, om man skal bruge nyheden derude. Jeg skal nu i gang med research. Det kan godt være en lang opgave, men det tager typisk en time til 2 at finde ud af de vigtigste oplysninger om virksomheden. Man skal også passe på sin egen sikkerhed, så derfor skal jeg også finde ud af, om der er giftige kemikalier og dampe fra den virksomhed, som der er sket en ulykke på. Det her er breaking news. Der er aldrig nogensinde sket en lignende ulykke her i Danmark. Jeg vil skynde mig derud sammen med kameramand, så vi kan få lavet en reportage fra virksomheden af. Vi skynder os. Og husk, det er TV2 det her. Der vil måske også komme helikopter. Breaking news. Vi står her i Glandsbjerg ved ostefabrikken Carrie, hvor der er sket en miljøulykke. Det er helt sindssygt. Der er 2 tanker, som er sprunget, og der er 2 mennesker, som er kommet alvorligt til skade. Mere ved vi ikke lige nu, men det begynder at stinke helt vildt. Det er fuldstændig sindssygt. Og det var Daniel Poulsen her fra Glandsbjerg af.